og velkommen. Det er tirsdag, og det betyder Tinder-tirsdag. Her er 10 måder at åbne eller lukke en samtale på. Du kunne da godt lige lave noget mad til mig. Så skal du også gøre noget for mig. Som hvad? Eventuelt gør lidt mere ud af dig selv. Ej! Men hun beder fandme selv om den, vil jeg sige. Ja, hun er sådan lidt... Lave noget mad til mig. Klar med pisken, ikke? Og så får hun egentlig selv en pisk. Altså. Ja, det er fortjent. Det er sgu egentlig fortjent, ja. Så kunne du lære det. Tirsdagsliderlig. Hverdagsliderlig. Perfekt! Og flot samtidig. Hvor stor er din slikpind? Slikpind? Haha, well, har ikke hørt klager. 19-20 cirka. 19-20 centimeter? Ja, det er det. Tirsdagsliderlig. Er det normalt at være sådan tirsdagsliderlig? Ja, det ved jeg ikke. Det er i hvert fald bedre at være hverdagsliderlig. Er du tirsdagsliderlig i dag, for eksempel? Nej. Hey! Hvad så? Hvad så? Skal du have fars fede flæske med disse sjasket op i dine flødekanaler? Nej, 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 hvor er det ulækkert. I flødekanaler, altså fordi det er hvidt, altså ens udflåd, eller hvad det er. Flødekanaler, flæske med disse. Alt var galt i det der. Alt var galt. Det er nej. Det er kæmpe nej. 5 kilometer væk. Skal vi lige mødes på det nærmeste toilet? Prøv at gætte mit svar. Exactly. Ej. Ja, men det er også lidt, jeg synes 5 kilometer alligevel rimelig langt væk. Er de fleste ikke? De fleste der bor i København, er der 5 kilometer væk fra hinanden. Det. Så det er jo ikke fordi man tænker, nå, og så derfor. Hvis man er godt og grundigt tirsdagsledelig, så 5 kilometer ingenting. Hej Siri, hvad er hovedstaden i Spanien? Nu ved jeg det. Det er ikke fordi hun hedder Siri, det er sgu da iPhone-tingen. Hun hedder nemlig Siri, hende her, pigen han skriver. Nå, hvor mange hedder lige Siri? Jeg kender faktisk, hvem du er, Siri. Ja. Nå, hvad er hovedstaden i Spanien? Hvad er hovedstaden i Spanien? Ej, det er da tavligt. Ej, hvad er det, det er? Spanien? Altså, jeg læser jo bare besked op til daglig. Jeg ved sgu ikke så meget om verden, hvad man siger. Prøv, hvad er hovedstaden i Spanien? De irriterer mig så meget lige nu. Vi går videre! Madrid? Det er sgu da Madrid. Ja. Kan Madrid. Kan du ikke bare klippe Madrid. Det samme, som om jeg sagde? Ja. Du siger, hvad er hovedstaden? Prøv at sige det. Hvad er hovedstaden i Spanien? Det er sgu da Madrid. Nå ja. Hej Amalie. Har du lyst til noget, der ikke er kærlighed, men uforpligtende sex? Beklager, jeg er så lige ud. Jeg kan sagtens give dig massage. Kom du bare forbi. Er det en full body massage? Kom on, Amalie! Ja, det er vist et nej, hva'? Et rungende nej. Det er da så godt tilbyder, ikke det? Massage? Jo tak. Men full body, det lyder som om, at han vil massere med andet end hænderne. Nej, det må komme bare hele vejen rundt, jo. Hvad kan man egentlig massere med pikken? Så bliver bare sådan en slå med det. Stop. Gong, gong. Stop. Kan det virkelig passe? Er du ikke nogen til at rive dig rundt i babelutterne for tiden? Skal man nu rives rundt i brysterne? Nej. Det gør ondt. Det gør rigtig ondt. Babelutterne. Ja, er det ikke brysterne? Jo. Men det er et dejligt ord. Brug det alt for lidt. Babelutterne, men man bliver jo ikke reddet rundt i babserne. Man til pæn pigebarn skal man lede længe efter. Vil lige hurtigt sige, at superliket var en fejl. Vil nøjes med et almindeligt like. Nå. Og det var da godt nok en sød besked, må man da sige. Havde slet ikke set, du havde superliket, da du fik den samme copy-paste besked, som jeg sender til alle andre skænker. Han har ondt i røven. Kæft, mand. Dårlig taber. Hun prøver da ellers. Havde slet ikke set, du havde superliket. Jeg er alt for... Altså, jeg hader det der. Ja, jeg ved ikke, om jeg holder med her, faktisk. Ja. Kan du se på tirsdag? Nej, det kan jeg ikke. Nå, men jeg kan faktisk heller ikke alligevel. Altså, indrøm nu bare. Du kunne godt på tirsdag. Hvis du var en mælk, så var du en sød mælk. Ej, for dårligt. Nå, hvad siger hun? Hvis du var en spand, havde jeg brugt dig til at brække mig i på grund af din latterlige score-replik. Kom igen, Marker. Ej, er det ikke meget sød? Ej, den er dårlig, men den er heller ikke så dårlig, at hun skal brække sig. Ej. Men altså, det er han selv udenom. Prøv, I må finde noget bedre. Så var du en letmælk, som om hun var tynd. Den kunne man også sige. Eller skummemælk, fordi jeg har reddet dig rundt. Ikke? At de kommer bare sådan der. Kernemælk, fordi godt, at du er så godt, kær. Godt. Forstår du ikke min? Den er da meget sød. Sød mælk? Ja, jeg sagde, den er da meget sød. Ja, det forstår jeg godt. Okay, hvorfor reagerede du så ikke på den? Det gjorde jeg også. Jeg synes ikke, man var god nok til at reagere bedre end det. Hallo, Maja! Solbrille smiley.
Hallo, Thomas. To hurtige. Kan du lide Løvernes Konge? Og hvordan har du det med rollespil? Okay. Jeg er sgu ikke så vild med Løvernes Konge, og rollespil er heller ikke lige mig. Ej, det var faktisk... Han havde to muligheder her, og begge to synes hun ikke om. Ja, det er også spredt, kan man sige, Løvernes Konge og rollespil. Lidt langt Rindelig fra hinanden. Bredt, ikke? Jo, ja. Der burde være gode chancer for, at hun svarede et eller andet godt. Ja, præcis. Jeg kan godt lide Løvernes Konge. Og rollespil, det er lige mig. Ja. Ja. Vi passer sammen. Nej. Det var alt for Tinder tirsdag. Husk nu at sende ind, hvis du er din sjov samtale. Haha, fint. Skal vi tage den igen? Det var fint. Jeg gider ikke lade mig. Ba-ba-da-manigano. Ej, jeg elsker den sang. Det her træningscenter. Fucking lortested, altså. Ej, Alex, hvad er det rigtigt? Nå, jeg faktisk er der. Nå, okay. Når det ikke er købet, så er det der, dog. Det er lige på grænsen til det, hvad jeg kan gå med. Sko, min sutsko, den er blæst væk. Nå, jo, jeg Anders ved ikke, hvor den er, men den er et bedre sted. Nå, det jeg ved ikke, om jeg har før. Du må lige råbe højt, hvis vi har den. Ja. Nej, skal jeg bare sige noget sejt og råbe op? Nej. Ja, vi kører. Ja. Nej. Alt det her skal med. Godt. Ja.